Nu er der sikkert mange, der har spurgt sig selv, hvordan bliver en sang en klassiker? Hvad er det, der skal til for, at en sang virkelig slår igennem bredt, bliver hængende i folks bevidsthed, og simpelthen opnår en status, der gør, at vi står nogen og fortolker den 40 år efter? Jeg vil gerne spille en sang, der giver det svar. Så alle, som skriver sange eller som overvejer at gøre det, skal bare høre efter nu. Nu kommer nemlig den helt korrekte sangskriversang. Sangskrivning er jo ikke længere bare sådan noget, hvor vi sidder ved levende lys om aftenen og prøver på at hitte på. Det er jo blevet en nicheindustri, hvor man kan tage på forskellige kursusskoler, de såkaldte retreats og mange andre gode initiativer for at forbedre sin kunde ude i sangskrivning. Så der er selvfølgelig nogle regler, og følger man dem, så kan man ikke gå helt galt i byen. Det værste, som en sangskriver, man kan komme ud for, det er selvfølgelig, hvis det, man laver, det fiser fuldstændig hen over hovedet på folk. Altså det er regulært misforstået. Så må vi ty til det engelske sprog og synge I feel so misunderstood. Og det er sådan en hook, vi skal prøve at synge sammen. Skal vi gøre det nu? I feel so misunderstood. Men så for det skal være sådan rigtig indie-islandsk og sådan troværdigt, så går alle herrerne en oktav op og synger i falset sammen med mig. Er I klar? I feel so misunderstood. Og så alle sammen så højt I kan. Nu! I feel so misunderstood. En sang skal have struktur, det har jeg lært på retreat. Tydelig mål eller dur, og ikke en kendelig beat. Melodien den skal gerne gå fra ned og til op, mens rytmen markerer sig stærkt i din krop. Der er regler, der skal følges, det er faktisk ganske let. At bryde der er dumt og strengt forbudt. Jeg sætter kage på min spade, mens jeg viner i falset. I feel so misunderstood. En tekst kan være poetisk eller handle om et emne, noget helt abstrakt og frit, eller mere konkret og hemmeligt. Ordene kan handle om en pige, der er sød, en der lige er blevet født, eller en man ønsker dø. Det kan være på dansk og retro, eller engelsk og moderne, med et strejf af Medina, hvis man ikke har en hjerne. Der er regler, der skal følges, det er faktisk meget let. At bryde dem er dumt og strengt forbudt, er klar. Jeg sætter kæbo på min spade, mens jeg hyler i falset. Efter omkvæd nummer to, så er det blevet tid til middle eight. Og her kommer jeg altid til at tænke på min ekskæreste Kate. For hver gang jeg sådan cirka gik og troede, jeg vidste, hvad jeg havde, så fandt hun på et tøsestomt, der gav en helvedes ballade. Med andre ord, et middle eight er lige med variation og rigtig overraskelse og antimonoton. Men sig det ikke til nogen. Der er regler, der skal følges, det er faktisk meget let. At bryde dem er dumt og strengt forbudt. Jeg sætter kabo på min spade, og jeg viner i falset. En intro og en outro, det er luksus for de rige. Det kan sagtens udlades, hvis man ikke har mere at sige. Det at skrive sange, det handler primært om at lide. Men husk til allersidst at få nævnt din hjemmeside. Der er regler, der skal følges, det er faktisk ganske let. At bryde dem er dumt og strengt forbudt. Jeg sætter kæbo på min spade, mens jeg hyler i falset. I feel so misunderstood. Tak skal I. Vi fortsætter med egne kompositioner.